Hey, vi er 6 millioner mennesker i Danmark. Og vi har 7.000 kilometer kystlinje. Det er 7 millioner meter kystlinje. Det vil sige, at hvis vi alle danskere sætter os ud til havet med røven i vandskorpen, til havet med røven. Hey, vi er 6 millioner mennesker i Danmark. Og vi har 7.000 kilometer kystlinje. Det er 7 millioner meter kystlinje. Det vil sige, at hvis vi alle danskere sætter os ud til havet med røven i vandskorpen, så vil vi simpelthen sidde med en meters mellemrum hele vejen rundt langs de danske kyster. Også over på den anden side af Vejle Fjord, hvor jeg står. Gad egentlig vide, hvis vi nu bare tisser og skider derude i det hav, uafbrudt et helt år, hvor meget for eksempel kvælstof vi producerer. Det kan man meget nemt regne ud, fordi hvert menneske producerer i gennemsnit ca. 5 kilo kvælstof gennem tis og lort i løbet af et år, så det bliver jo til i alt 30 millioner kilo, 30.000 tons. Det lyder meget, men det er kun en sjettedel af det kvælstof, som bare via gylde bliver tilført de danske marker. I alt på de danske marker tilføres der, hvad vi har 25 gange 150, altså et eller andet sted i størrelsesorden 400.000 tons kvælstof om året. Halvdelen bliver optaget af afgrøderne. Den anden halvdel, 200.000 tons, af det man kalder markoverskuddet, og det udvaskes måske en fjerdedel til havmiljøet. Det vil sige, at det der kommer ud i havet fra landbruget, 50.000 tons, er stadigvæk mere kvælstof, end det der vil komme ud, hvis vi alle sammen sad og sked og tissede i havet.